Hvad så allesammen, inden vi går i gang med videoen her, vil jeg lynhurtigt, og jeg lover, at den her gang bliver det lynhurtigt, bare lige fortælle jer allesammen, at jeg er startet på min second channel igen. Der er sikkert rigtig mange af jer, der ikke ved, at jeg har en second channel. Jeg forklarede det om det i sidste uges video. Jeg vil egentlig bare sige nu igen, jeg starter op på den nu her, jeg har allerede første upload klar på den. Basically, den hedder Krause Gaming, der er link til den nede i beskrivelsen. Som I kan høre på navnet, jeg kommer til at lave gaming, kommer til at spille CSGO, PlayerUnknown Battlegrounds, you name it. Selv hvis der er nogen af jer, der har nogle forslag til nogle spil, jeg kunne spille, er I også meget velkommen til at komme med de forslag inde på, hvad hedder det, videoerne derinde, skriv ned i kommentaren derinde, så skal jeg prøve i hvert fald at se, hvad jeg kan gøre ud af det. Men i hvert fald, igen, jeg kommer til, fordi nu er det sådan her, at FIFA er så dødt for mig i hvert fald, synes jeg, så jeg kommer ikke til at uploade så forfærdeligt mange FIFA-videoer længere, så jeg tænker, hvorfor ikke bare stadigvæk blive ved med at uploade videoer, men så prøve at lave noget andet, i stedet for eksempel gaming-videoer, som jeg elsker at lave. Så ja, igen, hvis I er interesseret i hvert fald, jeg skal ikke tvinge jer noget som helst, men hvis I er interesseret, så pause videoen lige nu, gå ned og subscribe til den, der er link ned i beskrivelsen igen, Krause Gaming, gå ned og subscribe. Kom tilbage her igen, så i den her video færdig, fordi efter det, så kommer der nemlig den første video op på GamingKnalen. Den kommer her kl. 10.30, den her video op kl. 10. Så vær klar på det, hvis jeg har lyst til at se det i hvert fald, så kommer videoen op der. Så ja, det var bare lige hurtigt det. Sorry, jeg skal ikke spille mere tid, lad os bare komme ind i videoen. Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til den allerførste video på min kanal med det her nye Premier League Fantasy Draft, som vi lige har startet op. Mig, JK FIFA, FIFA Mat og selvfølgelig også Opinji. Vi har kort fortalt startet en liga op. Jeg går ud fra, at I alle sammen godt ved, hvad det går ud på. I alle sammen har set runderne før. I alle sammen har set introvideoen på JK's kanal. Hvis I ikke har set noget som helst, hvis I slet ikke aner, hvad det her går ud på, så gå ned i beskrivelsen. Der er et link til JK's introvideo, hvor vi sidder og drafter vores egen hold. Vi skal ligesom skifte til at vælge spillere, hvor vi kun må vælge spillere fra Premier League. Skal vi sætte dem ligesom til at have ind på vores hold. Og man må selvfølgelig ikke vælge de samme spillere, og det er ligesom det, der gør det lidt sjovt, så hvem tager ham, og man er nødt til at bruge nogle lidt dårligere spillere, fordi nogle andre har valgt nogle bedre og sådan noget, hvis det giver mening. I hvert fald, hvis I ikke har set det, jeg kan kun anbefale, at I går ind og ser JK's introvideo til at starte med. Udover det, så har vi altså allerede spillet den første runde, hvor det var mig mod Opinji og Matt mod JK. Det var runde 1, og som I nok... Igen, hvis I ikke har set de runder heller, der er to kampe, den ene er på Pindis kanal, det er mod mig, og så har FIFA Martin kamp mod JK på hans kanal. Hvis I ikke har set den endnu, igen, der er en link ned i beskrivelsen til dem alle sammen. Gå ind og se de runder, inden I ser den her video, hvis I ikke har set dem endnu selvfølgelig. Fordi så vil I ligesom, altså det giver lidt mening, så kan I ligesom se, hvor vi er nødt til osv., så jeg ikke spoiler noget for jer. Men i hvert fald, hvis I har set det og stadig ser videre, så kan jeg i hvert fald fortælle jer, at stillingen, som I kan se hernede, er... Altså således, jeg fører med 3 point. Matt har selvfølgelig også 3 point, fordi han vandt mod JK, men jeg vandt med 2 mål. Matt vandt kun med et enkelt mål, derfor ligger jeg over ham på grund af målforskellen. Ellers så er der selvfølgelig ikke så meget andet ved det. Så lad os gå ind og tjekke vores hold lynhurtigt her en gang. Vi kan se, vi har det inde på trupper. Her, Fantasy Draft, som jeg også så mit hold mod Opinji. Det er altså Kasper Schmeichel på mål, Walker højreback, Keane centerback sammen med Bailey, og så har vi også Van Aanholt på venstreback. Rimelig sweaty forsvar, i hvert fald midtbanen er faktisk, har jeg fået lidt kritik for fra de andre, men jeg er faktisk okay tilfreds med den. Vi har Emre Can først og fremmest på CDM, vi har Gündogan Fellaini på de to CM'er, og selveste De Bruyne på offensive midt, og så har vi endda mindre end Son og Aguero angrebet. Så jeg er i hvert fald selv rigtig godt tilfreds med mit hold, og mod Opinji spillede det også rigtig, rigtig godt. Så jeg er faktisk, jeg synes i hvert fald, at jeg formoder at klare draften rimelig fornuftigt. Men i hvert fald, det den her video skal handle om, det er, at vi skal ind i runde 2 nu, hvor jeg skal møde FIFA Matt på min kanal. Så vi hopper altså ind i et opkald med ham, med det samme, og så skal vi egentlig bare ind i en kamp. Op til lyden. Okay, jeg tror det er nok. Nå, 3, 2, 1, og så på nu klapper vi. Ja. 3, 2. Mm. Okay, jeg tæller noget. Ja. 3, 2, 1. Hvad? Jeg var ikke klar. Jeg troede, du sagde nu. Nå, okay. Jeg siger nu så. 3, 2, 1, nu. Ja, vi fik den der. Nå. God kamp, mand. God kamp. Shut the fuck up. God kamp. Jeg gider ikke køre på det der pis. Den der rap holding der, den er altså farlig. Jeg ved det, altså. Jeg siger det bare. JK er bare helt blæst. Nej. Jeg har ikke spillet FIFA hele dagen. Fuck, den der lort. Oh my god. Du skal ikke sidde der fucking warm up. Oh my god, Fellaini. Det er faktisk, at jeg rammer JK. Nej, jeg har jo læst den.
Hvorfor skyder jeg? Shit, mand. Fuck, den skal af, den der. Nej, den får jeg ikke. Hvad så læs den der? Fuck. Come on, Keen. Paste. Du skulle ikke... Nej! Hvorfor tæmmede han bolden? Hvad fuck laver mit forsvar? Hvorfor tager jeg stadig hjørnespark med Lukaku? Det gjorde jeg hele weekend lige. Ja, kontrol over den. Kontrol. Continue! Let's go! Oh my god, hvordan går den der? Let's go! Hvordan går den ind? Oh fuck. Det var så læs den der, og så kommer den alligevel. Jeg hader det der med, at jeg ved, du står op, så jeg trykker cirkel for at takle, men min spiller, han går ikke efter bolden. Han sætter bare et ben ud. Fuck sake, mand. Jeg kan lide det. Nej. Let's go. Hvad er det for en afslutning? Godt. Ikke det bruge. Åh, det er godt spillet. Nej, hvad er det? Carl Walker. Nej. Oh my god, stolpe overlægger alt muligt, mand. Seriøst, jeg ved, hvordan jeg kunne have det nu. Fuck it out, mand. Fuck it out, mand. Hvad skal der ske? Oh, nice. Kom nu. Nice. Min spiller kan finde at aflevere bolden også, det er fandme fedt. Lukaku. 3-0, mand. Lige en halvlejen. Vi kører rundt. Hvor er forsvaret? Det er så synd at lægge derude på din kasse. Skal vi ikke tage en omkamp? Hvor er forsvaret? Jeg tror ikke sagde jer. Hvad laver min forsvar? Hvad fuck laver væk fra Lukaku? Nice, mand. Lukaku? Nice. Vi ser ham. Hvordan kan han stå så fri, og hvordan får han... Oh my god. Nej, hvordan brænder jeg med det, Louise? Hvordan kan det lade sig gøre, at du kan lave én through ball, og det er bare sådan, jeg har ingen spillere til at forsvare. What the fuck, mand. Nice. Hold du kæft med det der. Nice. Nice. Jeg skal bare takle 20 gange, da man får bolden anden. Det er okay. Nej, det er okay. Oh god. Nej. Nice, De Bruyne. Oh, What a finish. Jeg tror, at han var god til at afslutte, men fair nok. Skal du lige se, at han er god til at afslutte, Matt? Ja. Yeah. Nå, så lad mig da vise det, fik jeg. Glæder mig til, det kommer. Oh my god. En aflevering igennem. La. Elsker at mit forsvar, det er faktisk gider at forsvare. Det er faktisk fedt. Kom igen, Cross. Jeg tror på dig, Cross. Kom så. Okay. Kom så, boy. You can do this. Ja, spil det der. Og så spil... kom igen. Okay, jeg er også bare en kønt lige nu. Det er du altså, jeg er vant til det. Oh my god, det går til at bruge igen. Så er også lige midten af målet med. Ja, true. 8 redninger, Butland. Nice. 3 smag. Nice. Det er godt, jeg valgte en god keeper også, jo. Det skal være også okay. Nej. Prøv at se igen. Jeg kan ikke. Hvad skal man gøre? Hvad kan man gøre? Ærligt, fuck sake, hvad man. Kan man gøre? Kom on. Hvad sker der for den control der, mand? Fælde! Nej! Hvor er det godt forsvar? The meme potential to... John! Nej! Det John. Nej, der beklager du den. Fuck sake, man. Jamen, du får den selvfølgelig igen. Ja. Også fint, at du fik den der. Oj, kan Aguero komme ind og... Det kunne han selvfølgelig. Så bliver der fløjt af snart. Eller hvad? Fuck sake. Nej, han må gerne fløjt af nu, faktisk. Det er målskru nu. Let's go. Let's go!
Ned med ham, drenge. Åh, fuck. Jeg tager de 3 point igen, mand. Mm, yeah. Tag første pladsen. Let's go. Kan jeg ikke bare møde Pinch i hver kamp? For fuck's sake. Det var vigtigt, 3 point. Når du har fået 3 point i første runde, så er det fandme vigtigt for mig i hvert fald. Ja, yeah, det er faktisk true. Well, som I kan se på skærmen, jeg ligger stadig anden plads, fordi jeg selvfølgelig har de 3 point. Decent, Matt han ligger i en suveræn første plads nu, med en målscore på hele, ja hvad har du, 5. Så, og jeg har en målscore på minus 2, og jeg ligger stadig nummer 2. Så, nice. I hvert fald, jeg vil sige, Opinji, JK skal spille mod hinanden, og det bliver selvfølgelig i morgen, så husk selvfølgelig at tjekke den ud på, er det JK's kanal, den kommer ud på. Ja, det i hvert fald. Det er det. Det er lige præcis. Så gå ned. I hvert fald så gå ned og subscribe til dem alle sammen. Både Opinji, JK og selvfølgelig FIFA Matt. Også selvom han er en lidt kønt. Men i hvert fald GG VP Matt. Der er ikke så meget at sige. Jeg fik en masse fans efter jeg slog Opinji. Og de sagde nu vinder jeg lortet. Og nu har jeg ligesom failet dem alle sammen. Nu kan jeg ikke vente på at jeg får hate fordi jeg er skrald igen. Men yay. Anyways. I hvert fald ud over det. Så er det ikke at sige en tusind tak fordi alle sammen, hvis I nød videoen så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.